Lad os se, ven. Lad os se din opfindsomhed. Hvad kan man lave med en lille pind, en karamelkugle og en flimpaf? En mand med en sløjfe? Nej, du kan lave noget meget bedre. Den nye flimpaf slikkepind. Den nye slikkepind fyldt med tykke karameller er ankommet. Flimpaf, prøv den. Piruuta, ystävä, katsotaanpa nokkeluutesi. Mitä voi tehdä tikulla, karkkipallolla ja flimpafilla, miesrusetilla? Ei, voit tehdä jotain paljon parempaa. Uusi flimpaf-tikkari. Saapui uusi tikkari, joka on täytetty pureskeltavalla karamellilla. Flimpaf, kokeile sitä. Lås det, ven. Lås det din opfindsomhed. Hvad kan man lage med en pinne, en karamellkugle og en flimpaf? En mand med knute? Nej, du kan lage noget mye bedre. Den nye flimpaf-slikkepinden. Den nye flimpaf-slikkepinden er kommet fyldt med tykkbar karamell fra flimpaf. Flimpaf, prøv den. Okej, vän, låt oss se din kreativitet. Vad kan man göra med en pinne, en karamellkula och en flimpaf? En man med en knut? Nej, man kan göra något mycket bättre. Den nya flimpaf-klubban, den nya klubban fylld med tuggbart. Flimpaf, provare